alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag, der skal jeg simpelthen lave en virkelig efterspurgt video, og det er simpelthen min lejlighedstur 2022. Det er nok ikke en hemmelighed, at jeg i november 2020 flyttede ud, og der flyttede jeg altså hjemmefra og ind i den her mega flotte lejlighed, som altså er totalt af min drømmelejlighed. Det er virkelig også blevet efterspurgt, om jeg ikke vil lave en lejlighedstur, og det har jeg altid sygt gerne vil lave, men det er først nu, at jeg sådan føler, at jeg er 100% på plads, og bare rigtig gerne vil vise jer min lejlighed. Min lejlighed er en lejlighed, jeg lejer, og den er 113 kvadratmeter, så jeg synes faktisk bare, at vi skal åbne døren, og så komme ind til my crib. Så kommer man faktisk ind i sin hele lejligheden, fordi lige nu, der kan jeg se det hele for mig. Jeg har mit soveværelse her, jeg har stuen her henne af, og jeg har mit badeværelse her. Så jeg synes faktisk bare, at vi først skal hoppe ind her til venstre, hvor at jeg har mit soveværelse. Så her, der har vi mit soveværelse, og det er jeg virkelig, virkelig glad for. Det ligger også sådan lidt i lag for gågaden, så der larmer ikke så meget. En ting, jeg kan høre, det er faktisk nogle gange, så kan jeg høre dem skrige i Tivoli. Og så kan jeg ellers bare høre kirken derude, Helligåndskirken. Men i hvert fald, her på min dør, der hænger min taske på sådan en lille krog, jeg har her. Og det er egentlig bare den taske, jeg bruger sådan til hverdag. Det er min nye Balenciaga-taske. Jeg er så glad for den. Jeg har sådan en vlog, hvor jeg køber den. Og den her dør, den fører ind til mit walk-in-closet. Også en hver piges drøm. Jeg er så glad for, at jeg har den. Så ja, kom indenfor. Så nu er vi kommet ind i sådan det første del af mit walk-in-closet. Og her på den første dør her, der har jeg hængt nogle af mine sådan små skuldertasker, primært dem, som man sådan kan tage på, når man bare lige skal ud, måske i byen eller et eller andet. Og hernede i hjørnet, der står min flotte vasketøjskurv. Den her, den er fra H&M Home. Jeg synes faktisk, den er virkelig pæn, og den er lidt fyldt, så jeg skal lige have vasketøj. Så har jeg en lille kommode her, hvor jeg bare har sokker og underbukser og BH'er og bikinis. Ovenpå den, der kan jeg lige se min award fra The Voice, som jeg vandt i 2016 års gennembrud. Men der har jeg også bare en skål med en masse hårelastikker. Jeg har alle mine solbriller til at ligge her, og sådan, ja, bare lidt hurtum hej. Bag mig, der har jeg mit outfitspejl hængende, og det er fra Ellers. Jeg elsker, at det er sådan buervildt flot rundagtigt, så det er vi virkelig glade for. Og her på den anden, der har jeg sådan mine lidt større tasker hængende, og sådan mange af mine designertasker. Så ja, der kan mine tasker også hænge. På den anden hængedims her, der har jeg mine morgenkåber hængende. Og nu skal vi ind til tøjbutikken, for jeg har virkelig meget tøj, og det er lidt svært at holde orden i, men jeg har prøvet. Så det her, det er mit walk-in closet. Jeg ved ikke, hvor det her system er fra, fordi det var der sådan, da jeg flyttede ind. Hvis jeg lige skal vise det, så har jeg sådan alle mine bukser liggende her. Jeg har mine trøjer liggende her. Jeg har noget shorts og sommertøj nede og dele toppe hængende her. Toppe, der kan hænges på bøjler eller ligge sammen her og her. Hvid og farver. Noget nattøj, noget træningstøj og sådan, ja. Hernede, der har jeg også nogle sko. Jeg har min træningstaske og min håndboldtaske. Og her, der har jeg alt mit joggingtøj, som lige ligger på gulvet. Det her hjørne, det er sådan, det er, når man er den eneste af sine veninder, der bor ude. For det er alt det, mine veninder, de har glemmer, hver gang de er hos mig. Så ja, der, prøv at se, hvor meget der faktisk står. De ved, de kan finde deres ting herinde. Og jeg håber også snart, de kommer og henter det, for det er lidt, jeg selv bare har liggende. Her, der har vi mine blazers, mine jakker, og så heroppe, der har vi en masse af mine kjoler og mine trøjer, jeg gerne vil have hængende på bøjle. Så det er faktisk mit walk-in-rum. Jeg har godt nok også meget tøj, ja. Så her der har jeg sådan en lille skænkkommode, som jeg synes pynter rigtig godt. Jeg har sådan lidt forskellige der nogle af de her. Jeg har nogle smykker hernede og sådan pas og sådan nogle praktiske ting i den her. Skænken her, den er fra Ellers, og den kommer jeg til at opdage, at det er rigtig mange af mine ting derfra. Jeg kan virkelig godt lide at shoppe for Ellers. Jeg har også en marmorbakke med alle mine parfumer på, og så har jeg også en lille marmorsten, jeg faktisk fandt i Grækenland med sådan et marmorbrud. Og der har jeg også sådan alle de smykker, jeg sådan virkelig tit går med fremme. Krumme her, den er også fra Ellers, og der har jeg nogle tørrede blomster i. De er faktisk over et år gamle, de her, men de står egentlig bare fint. Dem er fra købt i H&M Home. Og mit spejl her med den her flotte guldkant, den er også fra Ellers. Og det her, der synes jeg bare ser vildt pænt ud. Det sådan, jeg føler selv, at det virkelig godt indrettet. Så her hen i hjørnet, der har jeg lige en lille fake plante fra IKEA. Jeg ved ikke, jeg synes bare, den var ret pæn. Og så nu har jeg bare lige sendt den her for at give det lidt liv. Jeg har også en brandslukker heromme. Det er fuldt bare med i lejligheden, fordi der har faktisk været brand en gang her. Så det var lidt voldsomt. Men ja, sådan en har jeg. Det er også meget godt at have. Så her ved min seng, der har jeg nogle matlamper på begge sider, og de er fra IKEA.
Jeg har også hele sådan min sengeramme og min natbord, de er fra Jysk. Oven på mit natbord her, der har jeg lige et lille flot duftlys. Og så har jeg alle mine fine krystaller, både for manifestations og for love. Det ved jeg ikke, det synes jeg bare er lidt spirituel type nogle gange. Og nede i, der har jeg faktisk alle mine sådan make-up punge. Det her er faktisk min yndlings, de er købt i Boy Studio. Lille pænt, så hvis man skulle rejse eller i sommerhus eller sådan noget der. Jeg har bare ret mange af dem, så de ligger lige herovre. Vi har altså også min seng her i mit lækre soveværelse. Og den er som sagt sengerammen, den er fra Jysk. Og det er bare en halvandemands seng. Der er også sådan noget opbevaring herunder, og der har jeg bare sådan noget håndklæder og laner og sådan lidt forskelligt. Jeg har også noget lækkert sengebetræk og nogle puder her. Jeg ved faktisk ikke, hvor de er fra. Puderne her, de er fra Bayer Nord. Og mit sengebetræk, det tror jeg faktisk, det ved jeg faktisk ikke, jeg fik det i gave, men det er i hvert fald mega pænt ternet, og det her, det er bare det der sengeovertræk-lagen fra IKEA, som alle nok kender. Så herover der har jeg lige min lille bog, som jeg er i gang med at læse, One of Us is Life. Min MacBook ligger her også lige, og hernede der har jeg bare sådan lidt forskelligt. Jeg har nogle natbriller. Det bliver så lyst inde på mit værelse. Jeg har ikke mørklægningsgardiner, jeg har bare sådan lidt hørgardin. Så har vi lige mit vindue her med sådan et her gardin, også som vi lige snakkede om. Og det var bare et, der var her også, da jeg flyttede ind. Kan I se udsigten til kirken? Ja, det er min udsigt fra min soveværelse af. Og som I kan se, så regner det vildt meget lige nu. Lidt irrig. Jeg har også det her spejl hængende, som er fra noget, der hedder direkte import. Og det synes jeg faktisk er virkelig pænt. Det var bare sådan, jeg har sådan lidt en halv skæv væg her, så jeg synes, det pyntede meget godt på den væg. Og hvis vi går herhen, så sådan for enden af min seng, men også sådan her i min soveværelse, der har vi mit make-up-bord. Ej, jeg har altså drømt om at have sådan nogle her spotlight-lys og sådan noget der, og bare have et virkelig pænt make-up-bord. Det her make-up-bord, det er fra IKEA, og jeg elsker det, fordi det er så smalt. Det fylder ikke så meget. Jeg har også alt min make-up hernede, så I kan se. Jeg elsker bare make-up. Så det er vi glade for, den her lille station. Min stol her, den er fra Ellers, og det er med sådan noget flet, og den passer bare perfekt her under mit bord. Det her, det var jeg også bare fra IKEA, og jeg har bare min makeup buster og sådan et lille spejl også. Og den her seje en fra Dyson, som er sådan et trådløst glattejern, men jeg bruger det sådan til at lave sådan nogle seje krøller med spidsdår. Og så lige der oplader nu. Så ja, det var faktisk mit soveværelse, så nu synes jeg bare, at vi skal hoppe videre til mit badeværelse. Så hvis man går til højre for min hoveddør, så kommer man ned i en lille gang, hvor for enden der er mit badeværelse. Det er ret småt, men jeg har prøvet at indrette det sådan lidt hyggeligt. Her har jeg fået sat sådan en bøjle op, som i håndklæder, de kan hænge og tørre ordentligt. Det var der nemlig ikke før, så jeg forstår ikke helt, hvordan min ulle er at kunne tørre håndklæder. Men herinde der har vi faktisk mine bruser, og det er meget glemt bare alle mine produkter derhenne i hjørnet, som I kan se. Og hvis vi så går herhen, så har vi ligesom nogle billeder på væggen, bare for at pynte det lidt. Jeg har også sådan en her lille kurv fra IKEA, hvor jeg lægger mit toiletpapir nede i. Og så har jeg sat nogle hylder op, som er sådan lidt vandrørsinspireret fra noget, der hedder Rock Body. Det synes jeg i hvert fald passede ret godt ind i sådan lidt badeværelses vibe. Jeg har også sådan en her fake plante fra IKEA, som sådan hænger nu. Det synes jeg bare giver nogle lidt flot sådan grønt til badeværelset. Jeg har en lille spray for Rituals. Hvis noget duftlys, duftepinde, den her, den fik jeg, eller købte jeg, da jeg var i Indien i 6. klasse, sammen med min Dyveke. Wow, hvis der er nogen, der kan huske min vlog derfra, så er I virkelig seje. Og her, der har jeg så mit badeværelseskab, hvor at jeg bare har virkelig mange produkter inde i. Hernede, der har jeg også bare sådan lidt forskellige bind og nogle hårbørster og hårprodukter, alt sådan noget der. Det er ikke så sådan pænt, fordi der er lidt meget. Og så har jeg den her virkelig flot trækasse, som jeg har fra H&M Home. Og der har jeg bare ligesom det, som jeg lige bruger, så når jeg så står her med børste tænder, vandrondeller, vandpinde, sådan noget. Og her der har jeg mine håndklæder til hænderne. Så har vi min lille vask her. Jeg har også en toiletskrabspand hernede, men det er bare, ja, jeg spejler det hele, bare badeværelse. Så det er mit lille badeværelse, jeg har prøvet at sådan indrette lidt pænt. Så lad os hoppe videre til stuen. Jeg vil også gerne lige vise min entré, det er ikke fordi den er så stor, men lige foran min hoveddør, så kommer vi ind, og der har jeg lagt sådan et lille gulvtæppe her. Det her, det er fra Jysk. Og så har jeg en lille skohylde, som passer perfekt ind her. Den er fra Ellers, og der har jeg bare sådan alle mine sko liggende, og jeg har også en kurv med ja, vanter og sådan noget, og en lille paraply. Og så har jeg bare en masse af mine jakker hængende her på de her knæer, og så er der to indbygget store spejle sådan på hver side, så man lige kan tjekke sit outfit ud, inden man går ud af døren. Okay, så hvis vi går ind i min stue her, så det første herhenne, det er et lille hjørne, jeg har lavet her med min elskede Fleck Lime-stol. Jeg elsker den så meget. Altså, den har været dyr, men
Jeg er virkelig, virkelig glad for den, og jeg ved, at jeg kommer til at have den hele mit liv. Man sidder også bare virkelig godt i den. Det er virkelig en god lænestol, den her. Bagved, der har jeg også sådan en lille lampe her, som jeg også har købt fra Ellers, som minder mig lidt om sådan en måne eller sådan noget. Jeg synes i hvert fald, at den er ret flot. Og så har jeg også sådan en rundt gulvtæppe under, fordi jeg synes, jeg bare giver lidt hygge-vibes. Jeg har virkelig fundet ud af, hvor meget jeg sådan godt kan lide gulvtæpper, for jeg synes, det indrammer sådan rummene rigtig godt, og sådan zonerne rigtig godt i ens lejlighed. Men det er også bare fra Ellers. Alle mine gulvtæpper er fra Ellers, bare lige så I ved det. I vindueskampen her, der har jeg bare lige sådan nogle lys stående på sådan en plade for søsterne Græne. De her lys, de er for Rituals. Det er bare sådan lidt nogle duftlys, men altså jeg bruger dem ikke. Bare sådan lidt til pynt. Jeg har også på mine tre vinduer her i stuen, der har jeg sådan nogle her lange gardiner, men jeg ved simpelthen, hvor de fra. Det var nogen, der var her, da jeg flyttede ind. Og det er meget krøllet og lidt beskidte, men altså, det er mine udlejersgardiner, det her. Så, men de er meget flotte. Jeg kan godt lide det der med at have gardiner hængende sådan ned. Så har vi også det her lille hjørne, jeg har lavet her. Og den her sofa, den er fra Sofa Company. Og det var faktisk et fejlkøb, det var sådan, da jeg havde nogle helt andre boligplaner. Men nu har jeg stillet den her i den her hjørne, og jeg synes faktisk, det er ret hyggeligt. Jeg sidder her faktisk ret tit. Den er vildt behagelig at sidde i. Og i vindueskarmen, der har jeg sådan lidt pynt stående, nogle stearinlys og sådan lidt nogle magasiner. Og den her, som jeg selv har lavet. En lille vase fra Creative Space. Jeg synes, den er ret pæn. Puden her, det er også nogle, min mor har haft virkelig mange år, som jeg bare har fået med, efter jeg flyttede. Dem ved jeg ikke lige, hvor jeg er fra. Men min flotte plante her, den er faktisk blevet virkelig, virkelig stor. Jeg købte den, da jeg boede hjemme stadigvæk, og det var i 2017, så det er virkelig mange år siden. Og den er bare kun blevet større og bedre af, at jeg flyttede ind her. Man kan godt se, at der er nogle af de her blade, der er sådan de gamle, hvor de er nye, de er virkelig pæne. Krukken her, den er fra IKEA, og det her lille ståbord, det er faktisk blevet virkelig efterspurgt. Men det er simpelthen fra søsterne Græne fra altså 2015 eller et eller andet. Det er virkelig lang tid siden, jeg havde købt det her bord, og så jeg tror desværre ikke, man kan få det længere. Heroppe, der har jeg også en virkelig pæn detalje, synes jeg i hvert fald. For i stedet for at hænge et billede, så har jeg hængt sådan et lille rundt spejl. Spejlet, det er fra H&M Home, og jeg har bare lige bundet en lille knude på det, for det var lidt sådan for langt. Men jeg synes i hvert fald, det er vildt pænt med sådan et spejl i stedet for et billede. Og her, der har vi så simpelthen min tv-stue. Her jeg sidder og ser fjernsyn, her jeg sidder med mine veninder, og når vi er her og sådan noget her. Som sagt, mit gulvtæppe, det er fra Ellers, og jeg elsker det. Det er vildt sådan også rart at gå på. Det er sådan nogle knopper her. Så har vi mit sofabord her, som er virkelig, virkelig pænt. Det er fra Ilva, og det er sådan en glasplade ovenpå, også igen med sådan noget her flet. Jeg har bare nogle pyntebord under, og så har jeg den her lysestage, som jeg har fået mine forældre. Og det er med sådan nogle lys, man tænder her, men så det er ikke ægte lys. En fjernbetjening til mit Apple TV. Og så har jeg min sofa her, og den er fra Formel A. Det er i modellen Twin. Og det er med en chaiselong. Så den er jeg virkelig, virkelig glad for også. Jeg har den i farve grå. Eller det er en eller anden speciel farve, men jeg kan bare skrive det ned i beskrivelseboksen. Og her der har jeg også bare lige printet med nogle puder. Og har nogle puder, som man også fik med til sofaen. Så har jeg også nogle tre lamper hængende her. Og de er også fra Ellers. Nu skal I ikke lige se, at man tænder det på sådan en her ledning her. Men det er simpelthen fordi, at lyset ikke virker op i den der. Så det er den eneste mulighed, jeg lige havde. Altså, den her lejlighed, den er lidt skæv og defekt. Faktisk rigtig meget tid, men jeg prøver at løse det med nogle lidt alternative løsninger. Jeg har også en kurv her, som jeg fik af Sille til min 19-års fødselsdag, og der har jeg bare mine tæpper liggende nede i. Det synes jeg også er ret hyggeligt. Og her der har jeg så mit tv stående, og jeg har det på sådan en tv-fod, så jeg kan faktisk sådan rykke det rundt, hvor jeg vil sådan have det. Jeg kan rykke det frem og tilbage og dreje det og alt det der, så det er virkelig, virkelig nice. TV'et, det har været mine forældre, så hos min far, de fik et nyt tv, så jeg fik lov til at få deres gamle. Og mit wifi står også virkelig grimt nede i hjørnet. Det er totalt ledningen kaos det her, men ja. Alle mine billeder og plakater og sådan som I ser hænge rundt omkring, de her fra Desenio. Så det her rum, som vi lige har set, det er sådan the middle of everything. Det er sådan centrum af hele min lejlighed, det der binder sådan alle rummene sammen på en måde. Så ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal gå videre til mit kontor, som ligger herinde bag de her opslået dobbeltdøre. Det her rum er jeg så glad for, og måske kan nogen af jer huske, at det faktisk startede med at være mit soveværelse, det her. Men det larmer alt for meget til, at man kan have soveværelse herinde. Så det her, det bliver altså lige mit kontor, og det er også bare sådan, nu hænger det sammen med min stue og sådan noget der. Og jeg er så glad for det her rum. Jeg tror næsten, det er mit yndlingsrum i hele min lejlighed. Så det synes jeg lige, vi skal vise. Så herinde på mit kontor, der har jeg lavet sådan en lille hjørne her, hvor jeg har min elskede kæmpe stol fra Sofa Company. Jeg elsker den her stol, seriøst. Det er virkelig lækkert, og jeg synes bare, den passer perfekt. Jeg har også prøvet at matche den med nogle farver. Både på plakaten her, igen, den er fra Desenio, og den er med den her guldramme. Jeg elsker det her hjørne faktisk. Jeg sidder her ret tit. Det er virkelig nice. Heromme, der har jeg sådan en
Lyngby-vase med nogle enighedsblomster. Meget flot, de er fra Magasin, de her blomster. Jeg har også et lille lys her. Det her det er fra noget H&M Home, og lyset ved jeg ikke, hvorfra. Det har et lille duftlys. Den dufter rigtig godt, og også bare rigtig pænt. Og herhenne, der kan jeg måske se, at det matcher lidt med farverne med sofaen her. Så jeg har sådan her to glasflasker. Den ene, den har jeg fundet i H&M Home, og den anden, den har jeg fundet på Ellers. Og jeg synes, det er så pænt, og sådan her står på gulvet. Over her, der har jeg også sådan det samme alle spejl, som jeg havde i min soveværelse. Den er fra direkte import, og jeg er så glad for det her gitterspejl. Jeg synes, det ser virkelig, virkelig sejt ud. Og min elskede 100.000, hvad hedder det overhovedet sådan en her? YouTube-button. Min præmie, kan man sige, jeg har fået på YouTube for at have rundet 100.000 abonnenter. Det kunne ikke gøre uden jer. Jeg er så glad for den. Kigger på den og tænker altid på, hvor taknemmelig jeg er. Så jeg er sindssygt glad for, at den her, den kan jeg hænge stolt op på min væg. Jeg har også sådan en lille lampe, gulvlampe, der står her, som jeg også har fået af mine forældre, fra da jeg flyttede. Det har også været deres. Jeg ved det ikke. Den kom bare med i flyttebilen. Så den står også herinde. Den giver også en rigtig hyggeligt lys, når der er mørkt. Her i min vindueskamp, der har jeg lagt to billeder, som jeg har fået af mine lillebrødre, Storm og Victor. Det er bare hyggeligt. De er flyttet til USA nu, så det er meget hyggeligt, at de står her. Jeg synes faktisk, de er rigtig gode til sådan noget at male noget. De står her og pynter. Så har vi det her flotte træ, og jeg vil ønske at sige, at det var ægte, men det er det ikke. Det er fake. Det er fra IKEA, og jeg synes bare, det giver rigtig meget liv herinde til sådan kontoret. Lige rykke det lidt på plads. Jeg synes generelt bare, at træer og grønne planter og sådan, det giver rigtig meget liv. Og så kan det godt være, at de ikke er helt ægte, men altså, jeg synes, det pynter. Og så kommer vi til kontorstation, og jeg har altså ønsket mig at have sådan et her sted. Så nu har jeg endelig fået det gjort rigtig, rigtig pænt. Gulvtæppet har jeg fået sygt mange efterspørgsel på. Det er altså igen også bare fra Ellers. Jeg elsker det. Det ligner de der sådan gamle gulvtæpper, som jeg også er vokset op med og sådan noget der. Så sådan, det kan jeg virkelig godt lide. Jeg synes også, det giver en virkelig flot sådan vibe herinde-agtigt. Og på gulvtæppet, der står mit lækre bord, som jeg selv har sådan designet og fået lavet. Og det har jeg fået lavet fra en, der hedder Manny Pine. Jeg kan lige skrive det ned i beskrivelseboksen. Det er i hvert fald virkelig, virkelig lækkert. Der har jeg selv bestemt mål og oliefarve og det hele. Vi har også min iMac her, som jeg arbejder på, redigerer videoer på det hele. Det er ligesom her, det hele sker. Behind the cameras. Og jeg har den her virkelig lækre kontorstol, som også er virkelig pæn. Den er fra Ellers, og man kan også sådan få den op og ned, og man sidder bare virkelig godt i den. Altså, den er virkelig glad for den her. Så ja, det er sådan mit lille kontorstation. Det er her, jeg sidder og laver penge. Så her der har jeg en lille kommodeskænk, og det er også fra Ellers. Jeg elsker, at de laver sådan noget lidt gammelt træ-agtigt. Jeg kan rigtig godt lide træ, måske fordi jeg lagt mærke til det. Ovenpå, der står min elskede guld pH-lampe, som jeg har fået af mine to agenter, Anton og Andreas. Tusind tak. Jeg fik den i indflyttergave af dem, og ja, den er jeg så glad for. Den står bare her og pynter, og den kan også tændes, og ja, den tænder jeg også altid, når den er mørkt. Jeg har også en lille skål med alle mine ekstra nøgler, så er de bare samlet et sted, ved lige hvor de er. Så har vi lige sådan en lille skulptur her, den fik jeg i 14 års fødselsdagsgave, har stadig været med mig. Synes den er ret pæn. Igen en fake monstera plante, men igen, meget pænt, pynter bare. Og herinde, der har jeg simpelthen lidt forskelligt. Jeg har nogle kontorting, notesbøger, kontorartikler, nogle spil, mine forsendelsesposer. Ja, alt sådan noget, man lige har sådan et her sted. Bare opbevaring. Og de her to plakater, de er også fra Desenio, og jeg synes, de er så pæne. Altså, de er virkelig, virkelig flotte. Det giver også bare virkelig meget til rummet her. Kan virkelig være lille. Og ja, så står der nede med en stol med to pakker, jeg lige skal åbne. Det er også en meget stor del af min lejlighed, der står pakker rundt omkring, fordi at ja. Det får man jo. Og det her, det er så mit walk-in rum, som I har set før, men man kan så også gå ind til det den her vej igennem. Men det gør jeg bare lige. Det er bare, den er bare lukket. Så ja, det vil sige, undrer jeg over, hvorfor der er en dør her. Men nu synes jeg faktisk bare, at vi skal gå igennem min lejlighed igen. Og så her for enden, der har jeg en spisestue, så jeg kan komme med. Så her, der har vi simpelthen min spisestue, og et krav, jeg sådan nærmest altid har haft, det er at have et rum separeret til et spisebord. Det synes jeg bare er pænest. Altså sådan, det er virkelig privilegeret, at jeg vil have det. Så det er virkelig, virkelig taknemmelig og glad for. Så jeg har det her spisebord, som jeg er sindssygt, sindssygt glad for. Det er fra Ilva, og det er deres Richmond spisebord. Det har sådan en flot sillebensflet, og ja, det kan faktisk også forlænges. Jeg har sådan nogle bordforlængere ude på loftet. Så hvis man bliver mange gæster, jeg holder for eksempel juleaften herhjemme i år, eller sidste år var det så, der forlængede jeg bordet og sådan noget. Så det er rigtig smart. Over mit spisebord, der har jeg to af de her flotte lamper, som også er blevet efterspurgt helt vildt ekstremt meget. Men de er altså også bare fra Ellers. De giver også bare en flot lys. Og så har jeg sådan nogle specielle Philips-lamper indeni, som jeg kan skifte farve på. Så når jeg skal
med mine veninder ud, eller vi skal hygge lidt, eller drikke nogle drinks herhjemme, inden vi tager ud, så laver jeg altid farverne om til lilla, så hele det her rum bliver sådan helt disco-lilla-agtigt. Det er vildt nice. Jeg glemte også lige fuldstændig at vise min venerstole. Jeg har nemlig de her y-stole, som jeg er så glad for. De er i sådan noget hvidlakeret e, og så har de det her lækre flet. Virkelig flotte dansk designstole, og jeg har så 6 stykker af dem. Og under mit spisebord, der har jeg det her virkelig flotte nye fletgulvtæppe. Jeg havde et andet før, men det sådan krøllede virkelig meget, så det var virkelig irriterende. Men det er i hvert fald det her flotte flet. Noget også fra ellers, som sagt. Og så har jeg også bare sådan et træspejl fra IKEA stående her i hjørnet. Det synes jeg gav lidt med et lille spejl her. Og på mit spisebord her, der har jeg sådan lidt farverige vaser. Og det er altså 3 vaser, jeg ikke ved, hvor er fra. Fordi da jeg skulle skyde min Naked-kollektion herhjemme i min lejlighed under corona, så havde de en masse sådan rekvisitter med, og det var så blandt andet de her vaser. Jeg fik bare lov til sådan at beholde det, så det har jeg gjort. De her evighedsblomster har jeg fået af Maja. Hvor kan man få sådan nogle, Maja? Jeg kan ikke engang huske, hvor jeg købte dem der. Nå. Man kan i nogle mange blomsterbutikker. Ja, jeg fik dem i hvert fald, da jeg blev student sidste år, og de har bare holdt lige så, altså de er virkelig pæne. Dem har jeg også fået sendt til døren, så de står også bare lige i den her vase, og den her, den er egentlig bare til at pynte. Jeg synes bare, det ser ret pænt ud, så. Her omme bagved, der har jeg også en billedvæg. Det har jeg også set, hvis I har set mine andre videoer. Men det er bare min billedvæg fra Desenium. Og der har jeg blandet lidt med at tage trærammer og hvide rammer, så det giver sådan lidt flot diversitet. Her, der har jeg min Marshall-højtaler, som jeg bruger, hvis jeg lige hører det i radio. Hvis jeg lige har nogle veninder på besøg, hører meget lav musik. Jeg har også den her plakat her hængende, som er fra Luciana. Jeg synes, den er mega, mega pæn. Jeg tror, man kan købe den på deres hjemmeside, og der har jeg også bare en ramme fra Desenium. Men ja, den hænger her. Det synes jeg, det klæder rigtig godt i det her lille hjørne. Så har jeg min catfish-reol, og det siger jeg simpelthen, fordi da jeg købte den, så den meget mere stilet og robust og dyr ud på hjemmesiden, end den faktisk var. Lidt irriterende. Men jeg har lært at leve med det, og det er den her messingfarvede sådan, reol fra Ellers også. Og der har jeg sådan lidt forskellige pynteting. De her kurve, det er faktisk noget, jeg har fået som PR-gaver, så har jeg bare lige valgt at gemme kurvene. Kan jo være, at man lige skal på en picnic lige pludselig. Jeg har en kasse fyldt med kvitteringer heroppe. Sådan nogle kvitteringer, man godt vil gemme. En flot lille vase her, også fra Ellers. Den pynter egentlig bare meget pænt. Jeg har en plante, og den er faktisk ægte. Og den er fra Jysilvan. Så har jeg lige nogle fake lys, som man også kan tænde her. De ser lidt pænere ud, når det er så mørkt, ikke? De står også bare på sådan en træplade fra Susanne Gren. Og herunder, der har jeg så alle mine bøger. Jeg har købt virkelig mange bøger, som jeg skal læse. Så ja, jeg er begyndt for at kunne lide at læse. Så dem, nogle af dem har jeg læst, andre skal jeg i gang med, og det er bare mega hyggeligt. Jeg har også nogle bøger hernede. Jeg har delt det lidt op, så det her det er lidt sådan influencers-bøger. Og heroppe, der har jeg så sådan en skøn litteratur. Vi har også mine guldtuben-pokaler, både fra da jeg vandt i 2015 og i 2016. Det er også bare hyggelige minder. Virkelig glad for det. Jeg har også lige sådan en rode kasse hernede. Det er sådan en trækasse, som mine forældre altid har haft. En af den virkelig gamle en, som jeg så har fået lov til at få med. Jeg synes bare, den er virkelig flot og robust. Det var sådan min spisestue. Og det forlænger altså også ud til min køkken, som ligger herude. Og ja, det er det næste, jeg vil vise. Okay, så nu er vi kommet ud i mit køkken, og det er sådan et lækkert, lidt nyrenoveret køkken. Det er i hvert fald fra 2018, eller sådan cirka. Så det er lækkert at have et dejligt, flot, moderne køkken i en københavnerlejlighed. I hvert fald, jeg har jo selvfølgelig ting i skufferne, både bestik og sådan noget, men det tænker jeg ikke er så vigtigt at se, eller sådan så voldsomt at se for jer. Herhen der har jeg nogle blender. Jeg har en normal blender, jeg har en smykkeblender. Jeg har bare sådan lidt forskellige skåle og sådan en panini-grill og sådan noget, som jeg faktisk også bruger virkelig tit. Jeg har noget køkkenrulle, og jeg har sådan en her lille boks, som der faktisk også er sygt mange, der har spurgt, hvor er fra. Og sagen er den, at den er bare købt i tier for sådan vildt lang tid siden, da jeg boede hjemme. Og i den her boks, der har jeg lidt forskelligt. Jeg har noget olivenolie, noget forskelligt salt. Jeg har sådan noget groft salt i sådan en her lille en fra H&M Home. Jeg har også nogle forskellige seeds. Jeg har noget oregano og nogle koriander og noget dild og sådan noget, som jeg kan plante en dag. Jeg får tid til det. Noget iskaffe stående og sådan noget. Jeg synes bare, det ser ret pænt ud, når man har det stående i sådan en lille kasse her. Så har vi min M-hætte, mit komfur og min ovn. Og heroppe, der har jeg sådan nogle forskellige skærebræt og nogle opskrifter og bøger og sådan noget. For eksempel den her Baking Moments fra Frederik Werns. Elsker virkelig gode kager i. Jeg har også en lille højtaler herude, så hvis jeg lige skal høre lidt podcast, mens jeg laver mad eller sådan noget, så kan jeg bare få sendt den til det. Så har vi min vask herover, og vi har også min knive til at hænge på den her magnetting, og vi har sådan en her betonplade, hvor jeg har noget dish soap og noget hand soap og ja, køkkenting. Her der har jeg så min elkade, som er virkelig smart. Jeg synes faktisk, den ser ret sej ud.
Og min brødrister bruger også rigtig tit. Så den kan lige stå i det her hak. Det er jeg ret glad for. Så står den ikke så meget fremme. Jeg har også en flot plakat her med nogle opskrifter på nogle forskellige cocktails. Det synes jeg bare var rigtig pænt, sådan at have hængende her i køkkenet. Her er min vindueskamp. Jeg plejer, når jeg har krydderurter eller sådan noget, at have dem stående her i lyset. Og jeg plejer også at have frugt og avocado og sådan noget i den her, men jeg har ingenting. Jeg har ikke handlet ind. Så det ser lidt tomt ud her. Herinde der har jeg også et karklud og viskestykke hængende. Og så har vi bare mit vindue her, også med en flot udsigt til den her bøgetræs mur, vi har, og kirken. Jeg har også den her flotte plante hængende, som også giver lidt liv, og den er altså også ægte. Den fik jeg faktisk i julegave, så den hænger der og vander her hver fredag. Jeg har faktisk også udsigt til min gård her fra mit køkken af, så det er også meget hyggeligt. Juhu. Ved siden af vinduet her, der har jeg så det her indbygget sådan køleskab. Det er ret pænt, og det er bare sådan gemt lidt væk. Men der har jeg bare mine ting, ikke så ryddet op. Bare lidt, hvad man har. Så jeg har køleskab her, og så har jeg en fryser hernede. Og spildt rart at have det. Nogle gange sådan, kender du det der, du har virkelig sådan varme fødder om natten? Mm. Eller inden du skal sove? Mm. Så går jeg ind og sådan, så lægger mine fødder på fryseren. Nej, hvor smart. Ja, det køler dem ned. Det kan man få køl. Ja. Herinde, der har jeg så mit køkken opbevaret skab, og der ruder lidt. Men altså, jeg ved, hvor tingene ligger. Men det er sådan, det ser ud. Heroppe, alt det alkohol, folk de glemmer. Vi har lige lidt vodka. Jeg har en masse proteinpulver, kreatin, alt muligt. Så hernede, der har vi... Altså, jeg har prøvet at organisere det, men det var lidt svært. Her der har vi for eksempel alle mine vaskepulver. Vi har til hvid, vi har til kolder, vi har til noget uld, vi har noget skyllemiddel og sådan nogle forskellige klude, man putter i, hvis man lige vil have det ekstra hvidt. Vi har også min opvasketaps i sådan en sej en, jeg købte fra Susanne Green, det synes jeg også ser ret sejt ud, så opfylder jeg den bare. Så det ser også sådan lidt organized ud. Og her ved siden af, der har jeg så også min vaskemaskine og min tørretumbler, også totalt taknemmelig for at have det herhjemme. Det, jeg kan huske i starten, så synes jeg, det var vildt underligt, at det var i køkkenet, men altså, der var allerede plads til det, så det er virkelig rart, at jeg har det. Og så har jeg lige en lille væg her, hvor at jeg... en lille væg. Så har jeg en lille væg. Jeg har nogle grydelapper, som min mormor har hæklet til mig, bruger, når jeg skal have varme ting ud af ovnen. Og et Georg Jensen håndklæde til at hænge, når jeg har tørret vasket hænder herude i køkkenet. Så det var faktisk bare mit køkken. Det er sådan, det ser ud. Virkelig glad for det. Love it. Så det var faktisk en sådan rundtur på hele min 113 kvadratmeters lejlighed beliggende her i Indre By. Jeg får virkelig mange spørgsmål omkring min lejlighed, og jeg er så glad og taknemmelig for, at jeg har mulighed for at bo det her sted. Jeg betaler min egen husleje hver måned for mine egne penge, og det er noget, jeg arbejder hårdt for og har gjort i rigtig mange år for, at jeg ligesom kan stå her den dag i dag. Til november der har jeg boet her i 2 år, og jeg synes, det er gået mega, mega hurtigt. Jeg vil prøve at få skrevet alle møblerne og ting og sager ned i beskrivelsesboksen, men hvis der er noget, jeg glemte at sige, eller hvis I har et spørgsmål om et eller andet herinde, så er I også velkomne til at skrive ned i beskrivelsesboksen. Og hvis du har set hele vejen hertil, så vil jeg først og fremmest takke dig rigtig meget for det, men så gå ned i kommentarfeltet og skriv, hvilken by du kommer fra, fordi jeg synes, det vil være vildt sjovt at se, når kommer du fra Kolding, kommer du fra Valby, kommer du fra Helsingør. Så gå ned og skriv i kommentaren, hvilken by du kommer fra, så skal jeg nok like-react i din kommentar. Jeg kommer fra København. Så ja, det var egentlig alt for min lejlighed. Meget efterspurgt video. Endelig fik jeg en lejlighedstur filmet, takket være Maja, der lige var min kameramand. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej!